I denne video vil vi kigge lidt på statuslinjen. Statuslinjen er den grønne linje, der er helt nederst i dokumentet, eller i projektmappen. Og hvis vi markerer nogle data, eller nogle celler, der indeholder data, f.eks. disse fire celler, så kommer der noget information frem nede i statuslinjen. Der kommer blandt andet den information frem, at middelværdien af de værdier, der er markeret i cellerne her, den er 962,5. Der er fire data inputs i de forskellige celler, fordi der er fire celler markeret, og de indeholder alle data. Summen af disse værdier er 3850, ligesom vores formel i tidligere video viser. Denne datalinje, den kan modificeres lidt efter ens behov. Man kan højreklikke på den, og så kan vi se, hvad for nogle data den viser. Hvis vi for eksempel ikke vil se middelværdien, så klikker vi den fra. Og hvis vi så kan se her, at de er markeret igen, og kigger ned i statuslinjen, så er middelværdien ikke vist. Vi kan også trykke den til igen, eller hvis vi vil vise nogle andre værdier, så kan vi trykke dem til. Og så når vi ser her i vores projektmappe, og nederst i statuslinjen, så kan vi se, at minimumsværdien er 850, maksimumsværdien er 1100.